hvad der kommer til at ske. Regeringens ekspertpanel kommer med en indstilling den 10. marts. I dag udkommer bogen Broen i Mitrovica, skrevet af Per Andreasen, som har været udsendt af FN og har haft sin daglige gang i et af verdens brandpunkter. Og Per Andreasen, velkommen til dig. Tak for det. Titlen er jo ikke helt tilfældig vælt i bogen. Du må hellere lige vise den frem. Det gør jeg gerne. Ja. Nej, det er den ikke. Jeg har jo arbejdet det sidste år i Mitrovica, hvor den berømte bro ligger, hvor der har været så meget optøjer, specielt i 2004, og der er også den dag i dag. Og broen skulle jeg gerne forbinde serberne og albanerne, men det gør den ikke. Den adskiller tværtimod. Og der er et vist stort, eller rart sagt, et vist fjendskab mellem de to folkeslag, må man sige. Kan man roligt sige. Hvad er årsagen til, er det land, man kæmper om, eller er det religion? Det er begge dele. Det er begge dele. Man kigger ikke fremad. Man kigger tilbage og husker slaget på Solsfortet i 1389 og hvad der er fuldt siden. Så man er simpelthen uenig om alting. Albanerne er jo muslimer, og serberne er jo ortodoxe. Mm-hmm. Og man er også uenig om, hvem var der først, hvem har ret til landet osv. osv. Men nu har Kosovo jo så udnævnt sin nye stat her den 17. februar. Og det er fordi, at nu er der jo langt, langt flest albanere. 9/10 af dem, der bor i Kosovo i dag, det er albanere. Mm-hmm. Hvad var din opgave som politiassistent dernede? Min opgave som udsendt for dansk politi, det var jo, at jeg arbejdede for FN dernede sammen med kolleger fra 30 forskellige lande fra hele verden simpelthen. Og vi skulle så lære det lokale politi, hvordan man opfører sig som rigtig politi, kigge dem efter i sømne med deres rapporter og hjælpe dem med alverdens ting osv. Mm. Var det nemt? Nej, det er ikke nemt. Det er bestemt ikke nemt. Men problemet er jo også lidt, at der er mange af de kolleger, som kommer fra meget fjerne lande, meget fjern fra Danmark, er endnu dårligere uddannet end dem, vi skulle lære noget dernede. Så en af mine opgaver var også at lære de internationale politifolk, hvordan man opførte sig, og fortælle dem en hel masse om problematikken i Kosovo, historien, geografien osv. osv. Fordi ellers kan man jo ikke lære fra sig, og jeg synes jo også, at det er fuldstændig mangel på respekt over for de lokale, både serberne og albanerne, hvis det er sådan, at de politifolk, internationale politifolk, der er dernede, de ikke kender historien osv. Du fortalte, at det er jo ikke bare en bog, der handler om konflikter og mor og død, men det er også en bog, der har meget humor i sig. Hvordan det? Jamen, det er fordi, at cirka halvdelen af bogen, den drejer sig om, at jeg har snakket, ikke interviewet, men snakket sådan i almindelighed med internationale kolleger fra Bangladesh og Pakistan og Kina og Kenya og Ghana og så videre, ikke sandt? Og de er jo simpelthen så forskellige for os og fortæller så mange, mange morsomme ting, at det bliver der selvfølgelig utrolig mange spændende og morsomme oplevelser ud af. Og det er dem, jeg beskriver i bogen. Mm. Og dem, der har læst det, siger i hvert fald, at det er meget morsomt. Ja. Et af stederne, det er noget med, hvordan man tilbringer hunde, hvis man skal spise dem. Ja, det er det faktisk. En dag jeg stod på broen, hvor jeg arbejdede et år, der stod jeg sammen med en indisk kollega, Kiante, som siger til mig, han kigger på en af hundene, som løber rundt ind i de vilde hunde, og så siger han pludselig, do you eat? Og så siger jeg til ham, nej, det gør jeg ikke. Og så spørger jeg, om han gør, det gør han. Og så fortæller han, så spørger jeg ham, om han vil fortælle, hvordan de tilbereder hundene, hvordan de slagter dem osv. osv. Og det er der så en grundig beskrivelse af i den her om, hvordan det foregår. Det er også på en humoristisk måde. På en humoristisk måde, naturligvis. Det drejer sig om, selvom de der internationale kolleger er meget forskellige for os, så drejer det sig om, at man skal ikke grine af dem, fordi at de er lidt anderledes end os, men grine med dem, og vi kan skam lære meget af måden, de tænker på os. Men den er meget, meget, meget forskellig for os. Det er tit, selvom jeg har prøvet det mange gange og har været arbejdet i udlandet i flere år og er flere gange, så undres jeg simpelthen gang på gang. Man bliver overrasket simpelthen. Det går du derned igen? Ja, det skal jeg helt sikkert på et tidspunkt. Måske ikke lige i Kosovo, men så et andet sted. Hvis man vil læse noget mere om den her bog, uden at læse selve bogen, hvis man læser om bogen, så er der en hjemmeside, du kan referere til. Ja, hjemmesiden den har samme navn som titlen på bogen, altså Broen i Mitrovica. Og der er dele af bogen, jeg har lagt ud, og der står en hel masse om, hvordan bogen er blevet til, og så videre, og så videre. Og der kan man orientere sig, hvis der er, så man skulle være interesseret i det her emne. Og så holder du reception på fredag? Ja, det gør jeg. Kommer over 100 mennesker, så det glæder mig en hel masse til. Hvor foregår det hen?
Det foregår i Aalborg Roklubs lokaler over i Aalborg. Per Andresen, jeg vil ønske dig held og lykke med bogen og sige tak, fordi du kiggede indenfor her. Tak for det. Virksomhederne kaster sig med fryns for at kabre.